nu er det sådan, at Havn Glæde og Gæster Solis med i aften. Jeg tror godt, jeg kan afsløre, at det er den yngste solist, vi nogensinde har fået. Det er Amalie Dollerup Stensen, damer og herrer. Så kommer her og sætter nogle numre for os. Og det første, som jeg vil ikke have med i gaffet, det er et ærligt nummer, der hedder For Once in My Life. Arrangeret af Ole Krop Hansen. Det lyder sådan her. Let's all hurt me.